Det hele det startede for, jeg ved ikke, 10 år siden med det tro, hvor jeg var på Fabers i Odder. Et aktivitetscenter, hvor vi lavede forskellige ting. Jamen først på Elmesoften, og så har jeg været på idræt og friluft, og så har jeg været på havtager til sidst. Bilka sidst. Seershuset her i Aarhus, og det er rigtig godt. Det kan jeg godt lide at komme ud og jeg kan godt lide at komme ud og prøve noget nyt. Jeg kom i praktik i Bilka og i noget, der hedder Hus og Have. Jeg er nede i Møllestien, nede på et plejehjem, nede i Midtbyen, hvor jeg er i deres café. Visse bier, fast, London og alt muligt. Jamen, jeg er pedel, og jeg sætter vasketøj hver dag på 6 etager. Og så hætter jeg pap også, og flasker og glas og sådan noget rundt i hele huset. Og så fylder jeg op hver torsdag, der fylder jeg et depot op med toiletpapir og køkkenruller og de der højklæder der til fingrene og sæbe og ja, det er faktisk hvad man bruger på sådan en afdeling. Jeg laver mad, og jeg vasker op, og jeg laver alt muligt. Ja, det har jeg. Jeg har fornyet mig, siden jeg startede, må jeg sige. Jeg har fornyet mig med at få lov at prøve lidt mere og sådan noget. Vi har snakket lidt om, det kunne jeg så prøve lidt andre ting og lidt mere. Jamen, det fik jeg så lov til, så jo, jeg blev godt modsat og noget af det der. Ja, jeg er blevet fast over i mailafdelingen nu, hvor jeg er med til at køre maling ind og betjene kunder, især hjælpe kunderne. Og så det synes jeg er ret godt. Jeg har fået 2 unge fyre, der jeg skal gå til, når det er. Ja, mange. Ja, nogle rigtig gode kollegaer fra hele huset. Nogle man kan tage fis på. Jamen, jeg har fået nogle rigtig gode kollegaer. Jeg er blevet rigtig godt modtaget dernede. Har hjemme lå for hunden. Fint i center. Jamen, så bor jeg i Harlev sammen med min kone. Og så hver tirsdag, der er jeg nede til med noget fodbold nede i HIK. Og om onsdagen, hver onsdag går vi til bankospil ude i Brabrand. Selvfølgelig spiller banko derude. Og så har vi nogle, så er vi sammen med venner og bekendte og sådan lidt. Alle vores venner er næsten sammen med næsten hver eneste. Ikke hver, men næsten. Jeg dyrker en masse sport. Jeg spiller fodbold blandt andet, og jeg spiller noget, der hedder Boccia. Besøger venner og familie og Om der er nogen med, du støtter? i klubben, og Ja, du kommer så Klub Nord. jeg tog op i Klub Nord indimellem, og så er jeg medlem i min Karle Drøm, kulturforening Karle Drøm, som jeg også er medlem af, der er placeret i. På længere sigt er det måske ikke, at jeg skal blive ved med at være i Bilka. Jeg kunne måske godt tænke mig noget andet, men jeg ved ikke lige sådan primært, hvad det skulle være lige sådan pt. Min drøm har jo altid været at komme ud på rigtig arbejdsplads. Det ved jeg. Og jeg synes, det har lykkedes med. Ja, jeg har fået set flere gange, hvor det har mislykkedes, og hvor det ikke lige gik så godt, og kom jeg tilbage til. Men jeg synes i hvert fald helt sikkert, at det her projekt, som de er i gang med, og det er også det, at man har en støtte med en personale, der som Tony, som nu er ude sammen med os, eller kommer ned og besøger os indimellem. Det synes jeg, at det har hjulpet rigtig meget, at vi har den støtte. Fordi er der noget, jamen, så kan man jo altid handle og spørge hende om det.